Der har jeg brugt, der har jeg aldrig skulle. Ja, hvis jeg har flyttet sådan en kilo ud. Men jeg ved godt, du skal gøre det ved jasmin, så der er smasser, hvis du går ud og risker over, at de skal skylde. Men det skal jeg også, hvis der er jasmin. Vi skal jo ikke være sådan en løse. De allerbedste, vi bruger det, er jo ikke bare. Det er en løse. Min er løse. Nå, nu skal jeg have mad i, vi skal have noget møde. Ja, det skal jeg have på min telefon. Jeg vender lidt på det der. Hvis jeg åbner, så bliver det bare den her sådan. Og vi er op til den. Og vi synes nok, at jeg tænker om. Så er der neurologisk ambulatorie næste måde. Eller bare mere torsdag, at det bare passer med, eller nogen her.